Jeg fik styret! Ja! Hvad er det med den lorteport derude? Den er da rar, den er da fin. Der er jo ikke meget plads til sådan noget. Øjeblik! Det var godt taget, mand. Den eneste. Der fik jeg et styrt. Endnu et styrt for Kim. Så Henrik. Det er tilskuerne her. Det er jo et kæmpe tilløbsstykke. Ja, det kan jeg se. Og se FPV-flyvning, det er jo simpelthen... Hvor meget I betalt for at få lov at være tilskuer til det her? Vi venter på et kraftigt måltid. Ja, det gør jeg også. Jeg er godt nok...